Hej alle sammen, velkommen til denne video. Hvis I har set vores sidste video, så ved I, at vores pool, den var ved at ryge ud over kanterne. Fordi at der har været en pooltekniker, der har tændt for vandet, fordi der var for lidt vand i åbenbart. Og det vand, det har bare løbet og løbet og løbet i 3-4 timer. Og nu er det altså ved at være på vej ud over bredderne. Vi har ringet efter nogen, der skal komme og hjælpe os. Og de er på vej. Og de kommer forhåbentlig meget, meget, meget snart. Men jeg har tænkt mig i den her video lige at vise jer, hvor højt op vandet er. Så følg med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Nå, nu kan I lige se her. Altså, man kan se hernede. Der er en blå kant hernede, hvor vandet skal højst gå til den blå kant. Og den er i hvert fald 1,5-2 cm over den kant. Og vandet er blevet koldt, kan jeg mærke. Så der er simpelthen løbet tusindvis af liter vand ud i poolen her for meget. Og vi ved ikke rigtig helt, det er noget med en ventil eller noget måske, som ikke har lukket for vandet igen. Så der er sket en fejl. Men teknikeren er på vej, og han kommer her så hurtigt han overhovedet kan. Og så får vi slukket for vandet. Og så kan vi lige lave en opfølger på det, når han er taget afsted igen. Men jeg kan også se her, derovre måske. Man kan se her, hvor meget det er over kanten her. Så, og børnene de er... Vi opdagede det faktisk ved, at børnene svømmede rundt, og de kunne pludselig ikke bunde. Og det har de ellers kunnet før. De kunne jo lige pludselig ikke nå bunden. Så det var faktisk sådan, at vi opdagede det. Vi er så glade for, at de var ude at bade, for ellers havde vi ikke opdaget det før, at vi stod op næste morgen, og det hele løb over bredderne. Så ja, vi ser, hvad teknikeren siger. Så har poolmanden været her, og... Han snakker noget om en ventil, der var gået løs, så vandet det sprøjte ind med den ventil, og den har han fået lukket nu. Så nu burde der være styr på poolen, og han er også kørt igen. Så det var rart at få styr på den pool, så ikke det hele oversvømmer. Og Thomas er vel og julemad til jer. Påske? Ja, det er altid lidt hårdt med julemad. Ja, men det er jo også dejligt med julemad. Og Nadia elsker også, tror jeg, julemad. Og rart for Nadia, der er også nogen, der laver mad til hende. Så vi skal have brun sovs, kartofler og brun kartoflerne er herovre. Og der er bare ikke noget mere hyggeligt end at være i sommerhus sammen. Det er bestemt ikke sidste gang, vi gør det her. Det gør vi altså snart igen. Det er simpelthen bare så hyggeligt, ikke? Det er det. Og nu skal vi snart have flæskestegen ud. Du skal ikke have en kniv. Kan du lægge den, skat? Den er farlig. Hvis du giver mamma og sutten, kan jeg give dig lidt kartofler og sovs? Jeg tror ikke, man kan bruge den der. Tak. Jeg har ikke andet sovs. Kan du ikke lide sovs? Vil du gerne have brune kartofler? De smager faktisk af karamel. Vil du gerne bede om det? Åh, morfar laver mange kartofler. Kan du bedst lide de der kartofler, Mæsson? Almindelige kartofler? Så giv mormor til lærken. Vil du også have brune sovs på, Mæsson? Vil du have brune sovs ved siden af? Okay. Du skal da have lidt sovs ved siden af til dine kartofler, Mæsson, ikke? Ja. Du skal også have flæskesteg. Jeg kan lide begge dine kartofler. Kan du lide både kartofler, så kan du også lide dem her? Ja. Okay. Okay. Okay, Mæsson, kan du lige hjælpe mig, Mæsson? Hvad skal du have, skat? Mæsson hjælper lige mormor. Okay. Kan du lige tage lidt karamelsovs? Kartofler op. Ej, skal du have flere, Mæsson? Åh, du er god, skat. Det er så flot. Det er så flot, Mæsson. Skal du også have lidt brun sovs, Mæsson? Hvad har jeg mere? Tror du ikke, du skal prøve at smage dem her først? Nej, jeg tror heller ikke, du kan spise så mange, skat. Nu tror jeg, vi stopper. Det er så fint. Skal du have brun sovs til? Nej, okay. Det kan jeg ikke lide, Mæsson. Nå, hvor skal du sidde? Vil du sidde lige der? Nå, det må han gerne. Men er vi ikke chips? Gud, jo. Vi skal da have franske kartofler, Holly. Godt, du så det. Det er jeg selv, når vi sidder der her med det. Ja. Sofia.
Sofie. Sofia. Hvor er Sofia? Så rykker jeg mig herover. Malle og Holly, vil I hente Sofia? Det må I godt. Så bare ryk stolen derned, hvis du vil det. Ja, det kan I også. Nå, men at jeg synes lige, at stegen skulle have lidt mere, så pigerne har altså lige siddet og ventet lidt. Nu tror jeg, at stegen er ved at være der. Er den bedre, Nadia? Ja. Jeg var bange for, at den ikke har fået nok. Skal du have det? Ej, den ser altså god ud nu, Thomas. Det håber jeg. Den ser så god ud. Det her, det er også godt, Nadia. Det her. Der er mere godt, Nadia. Er det, er den for højde? Ej, den er... Men Holly, var der nogen risalemang-gave? Ja. Men der var ikke noget risalemang? I valgte en iskage. Jo, var der noget med, vi valgte en iskage, Nadia? Ja, det gjorde vi. Nå, men vi er i gang med julemaden her, og som sagt må vi lige vente på, at stegen fik lidt længere tid. Den var lidt rød i starten. Åh, oh, shit. Det var der lige nogle svært til lillemor her, hva'? Rødkål har vi da glemt. Kunne du give din kone en lille klat? Ja. Ej, det er jo ligesom jul, bare et eller andet sted. Ja, det er jo ligesom jul. Det er simpelthen så lækker med julemad. Hva, Brian? Er det lige noget, du kunne bruge? Det er delicious. Hej, Nadia, du har os. Vi er simpelthen i stæv. Er det ikke bare dejligt? Tøsner. Ja. Tøsner. Ja. Vi hører noget helt fantastisk. Ja. I dag fejrer vi, at det er præcis er 2 måneder siden, at det var juleaften. Ej, var det fedt. Det er den 24. februar. Ej, var det vildt. Er der lige godt 2 måneder? Ja, 2 måneder. Så glædelig... Glædelig jul, Mason. Glædelig efterjul, baghjul. Ja. Mason, hvornår skal vi så have julegaver? Har mamma taget julegaver med? Nej, hvad? Vi driller bare. Vi leger bare det i jul, ikke? Det er ikke juleaften. Stakkels dreng, han bliver helt forvirret. Ja. Det er 2 måneder siden, der har været juleaften. Ja. Ikke, Nadia? Man nyder lige julemaden her. Og nu er I børnehaven. Så vi har gået vuggestue sammen. Og nu er I børnehaven. Mason! Ej, jeg skal ikke have Brian stykke! Mason! Jeg skulle låne din dejlige byt! Mason, mormor må da godt låne den! Det var bare plastik! Mason, må mormor låne din dyne? Ja, så må hun låne min. Tak, Michelle. Jeg prutter heller ikke så meget. Så meget? Hvad skal han nu? Nu får du dobbeltdyne. Ej, hvor jeg bliver forkælet. Jeg bliver simpelthen så forkælet af familien. Og vi skal snart have dessert. Mason, hvor er du sød. Ja. Tak. Ej, du tager da ikke dynen igen. Ja. Må vil du kigge på, hvad jeg laver? Jeg tror, mamma skulle låne din dyne. Vil du kigge på, hvad jeg laver? Ja. Jeg laver ikke mig, og jeg laver noget med nogen. Okay. Der er noget, der hedder lille eller andet, og så noget, der hedder store. Okay. Og jeg spiller med store, fordi jeg har 6 terninger. Okay. Okay, lad os se. Er det Yatzy? Ja, Yatzy. Jeg spiller store Yatzy. Eller bare Yatzy. Det hedder Super Yatzy. Super Yatzy. Er Mason med? Jeg tror godt, man kan være en til det. Jeg ved ikke. Det var bare, der lærte mig det i dag. Ja. Okay, min hjerte gik ikke op. Hvis jeg kan sige sådan. Yeah! Og så er det godt at tage 2 her. Så tager du alle de andre.
Så er der tre toer, Mason. Ja. Nej, det var, det var så dejligt mad. Tusind tak for mad, Svær. Ja, det var så lækkert, og sværene var helt sprød. Så nu skal vi snart have dessert. Ikke, Mason? Desværre kunne vi ikke finde noget ris eller mange, så vi har købt en islagkage. Islagkage. Det skal vi have til dessert. Ja. Ej, du må ikke tisse på bordet, skat. Mason driller mig, fordi man må bestemt ikke tisse på bordet. Men tak fordi I så med. Dejligt lige at sidde og slappe lidt af, inden vi skal tage bordet og tage den store opvask. Men vi har heldigvis opvaskemaskinen. Tak fordi I så med. Husk at abonnere videoen et like, og så ses vi meget snart igen. Hej hej!